Hash. En freestyle. Frihed. Vold. Hash. Motherfuckers! Christiania ligger i København i bydelen Christianshavn. Christianias areal er cirka på 34 hektar. Der bor ca. 1000 indbyggere på Christiania. De 3 gule prikker er symbolet for de 3 i'er i Christiania. Hej Christiania nu, og vi har været her i et par timer nu, og vi snakket med en hel masse forskellige mennesker fra forskellige boder. Rigtig sød og rar. Og kulturen herinde, den er sådan anderledes.